Vedplantet det. Centralt, ja. Og det er også det er jord. Og den sidste opløs i jordvæske. Og det er den, det er den, de bedst kan lide op. Hvad er det? Så har vi NH3. Hvad var? Minus, så. Nej, det står der Det er ikke. min indhold. NH3, den står som NH3. Hvad er det? Det er ammoniak. Jeg skal sgu da se sparet. Og den findes også i luften. Så kan jeg jo sige. Numsrøste. Nej. Og det er sådan. Tak, Jørgen. Tusind af stær, Louise. Det er bare, der er ikke sådan noget at kigge på næste. Og så har vi den næste NH4 plus. Det var den, vi også fandt hvorhenne. Det var en jord. Nå jo. Hvad skal stå der? Planterne. Det hedder ammon eller et eller andet. Hvad hedder det? Ammon eller sådan noget. Ammonium. Godt, det der Louise Bundskov. Det har en fejl. Nej, det havde det ikke. Det er ikke så svært at være klog, hvis man hører efter. Det her det bliver sagt flere gange her. Det er lige med at slå dem til. Ammonium, jeg er Og rigtig. så har vi den sidste. Det var den, der hed CO. Parentes NH2. Og så en parentes nu, og så 2. FDF. Ja. Den er så en, Det vil jeg have på YouTube. der var den sidste for en. Det var den, vi kalder amidstoffer eller amidstoffer. Ja, Hvad er det? amidstoffer, ja. Det skal på YouTube. Og så hvis man tænker på urinstof, så kan man næsten regne ud, hvor det kommer fra. Hvad skal ind på YouTube? Ikke noget. Så er der et spørgsmål, der hedder, hvilke afgrøder indeholder madprotein? Proteinpulver. Jamen, det er jo ikke afgrøde. Jamen, afgrøde... Nej, eller et sus. Prøv lige at høre. En afgrøde, det er noget, der gror. Det er noget, man dyrker. Ja, Ærter. det gør ærter blandt andet. Tun, pasta Men det er ikke noget, der gror ud for meget. og bønner. Og bønner indeholder rigtig meget protein. Men for eksempel, så indeholder græs, som køerne spiser. Og det indeholder en del kvælstofforbindelser, som koen så kan udnytte til at danne proteiner af. Og det har vi så gavn af, at vi spiser deres kød. Nu skal I prøve at sætte de her ting ind på skemaet hernede. Hvad er? Jeg er nu vært. Jørgen. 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 Ham der er en lille provokerende dreng, han sidder og gør sådan her. Han er spændende. Ja, Det var bare det her. De er rigtig bomber. vi skal altså bare tage noget. Nu kommer videre. Det er det bedste, man kan. Det er det, der fortsætter med i år. Det er det, der gik hurtigt ned. I en normal skole. Ja. Johannes med, han er sådan en holdrød. Nej, det tror jeg. Yay. Dan. Hvad fuck you? Det er den der opløs. Kamera voldtægt. Jeg rammer kameraet deroppe. Juppie! Kom navn. Ja, hvad mangler vi her? Og 5'erne. Men det er Han har vi. Altså, det her, det er jo... Hvad fuck da? Ja, det er færdigt. Nej, hvad laver du? Hvad laver du? Gennem tanker. Det tænker jeg bare på. Sådan kan man. Det er nok.